Andelslandsbyen Nyvang ved Holbæk, de har ufattelig mange aktiviteter hele tiden. Gå ind på deres hjemmeside, andelslandsbyen.dk, og bliv opdateret om, hvad der sker. Den 1. og 2. maj, der var Andelslandsbyen Nyvang besat i anledning af 65 året for befrielsen, og der skete rigtig mange aktiviteter. Benjamin, det var jo en forrygende weekend, hvor det var, at I havde fået nogle tyskere til at spille rigtige tyske soldater. Ja, det var det. Jeg synes, det gik fantastisk godt, og selvom vi var lidt uheldige med vejret, så fik vi alligevel mange besøgende og havde mange skægge oplevelser. Hvad var det, der skete? Ja, der skete det, at vores lille landsby herude blev besat i anledning af 65-året for Danmarks befrielse. Så havde vi engageret nogle tyskere til at komme og spille tyske soldater og besætte vores landsby, sådan, så vi kunne vise hverdagsliv under besættelsen. Ja, som det tog sig ud. Og så var der pigtråd, ligesom i de gode gamle dage. Pigtrådshegn, så man skulle igennem noget afspærring. Ja, historien var jo, at der var styrtet en engelsk flyvemaskine ned, og så var der nogle piloter, som var overlevet og var stukket af fra den nedstyrtning der. Og så kommer de tyske soldater ind fra Holbæk Kaserne og spærrer området af, så der er jo kontrolposter på området, og så kører der en hel historie om, hvordan at den her engelske pilot bliver smuglet fra hus til hus, mens tyskerne søger efter ham. Og publikum bliver også involveret på et tidspunkt? Ja, publikum bliver faktisk involveret lige fra starten, fordi det de ankommer, så får de jo rationeringsmærker, som de skal bruge, hvis de skal købe noget herude på området. Og de bærer kongemærker, som man gjorde det engang for at vise sin dansksindighed. Så publikum var med hele vejen. Så solen, de var med udrykning? Ja, der er jo rig lejlighed for zonen til at rykke ud, fordi at, der var mange dramatiske begivenheder i weekendens løb, hvor zonen kunne komme ud med alle deres flotte materiale. Hvad med husmandsstedet? Ja, piloten han ender faktisk ude på husmandsstedet, i hvert fald i første omgang, og bliver gemt derude nede i brønden. Derfor spiller husmandsstedet en stor rolle. Senere så kommer de tyske soldater og provianterer ude på husmandsstedet, for ligesom at vise landbrugets rolle under krigen. Og så har vi spillet scenen fra Matador, jo, hvor at Hitler er ude på lokummet, og så bliver den tyske officer jo noget sur og anholder indehaveren og kører ind på til den lokale politistation. Og der er tumult på politistationen, fordi der er mange mennesker i fængsel. Ja, det var jo ikke helt efter planen, men det udviklede sig sådan, og det var noget af det sjove, at mange sjove spil udviklede sig mellem de forskellige aktører. Og så derfor var der rig lejlighed til at putte folk i kasjotten derovre. Og der var nogen, der prøvede på, eller der var en mand, der prøvede at undslippe politiet? Ja, altså til sidst så, når vi har haft befrielsen, så er der jo et opgør med nogen, der har samarbejdet med tyskerne og sådan, og så må politiet jo rykke ud. De har jo ellers været interneret i løbet af krigen, men de dukker så op igen, dem der har været under jorden, og er med i modstandskampen der de sidste dage. Og der er en hund, der bliver involveret ret hæftigt. Ja, fordi at vi har jo politihunder ude, som er med i det der arbejde med at finde folk, der gemmer sig der på befrielsesdagen. At det ender med, at tyskerne de må overgive sig, og de fleste de spacerer jo hjem til Tyskland, men kommandanten han kommer så op i den lokale arrest og afventer jo sådan sin videre skæbne der. Og det slutter lykkeligt med, at man kommer med Dannebrog og er glade. Ja, det gør det. Det slutter lykkeligt for de fleste, men jeg synes også, vi fik vist lidt,
nogle nuancer i det, at det ikke kun var så sort-hvidt, som det i hvert fald blev fremstillet lige efter krigen. Og man hører det der er blevet spillet igen og igen over radioen. Ja, man hører befrielsesbudskabet og meldingen fra BBC, og det er jo en stor oplevelse for mange, især dem, som selvfølgelig havde hørt det dengang. Ja. Men I fik samlet mange publikummer der herude, og nogen var helt vilde, og andre de synes, at det er under noget at fejre. Ja, men heldigvis så var der langt flest positive tilbagemeldinger, og jeg var især glad for at møde en hel del, som selv kunne huske besættelsen, og som var meget glade for arrangementet. Det var jeg glad for, fordi at det er det, der betyder mest, at dem, som selv var med, de synes, at det er et godt arrangement.